Ja, vi kan lige se her beplantningen af de her rubber trees. Det foregår stadigvæk. Klokken er lidt over 12 om aftenen, eller 12 til middag her. Det var lige lidt forkert tidspunkt på dagen, jeg fik sagt der. Men folk er i fuld gang, og det er nogle planter, de rækker deroppe af. Det er lidt svært at se nu her, fordi det er nogle bitte små planter. Men som sagt, det foregår på samme måde som tidligere.